de havde nu så lidt forsyninger, sådan lidt mad, at de var nødt til at sige, at det var kun dem, der var sådan katastrofalt underernæret, de kunne godt få noget. Dem, der bare var sådan moderat underernæret, som man kalder det, de kunne ikke få noget hjælp. Så kom vi jo ind og så, hvad de havde at dele ud, og de havde jo altså stort set ingenting. Altså meget, meget, meget lidt. Altså man kunne godt forstå, at de var nødt til at prioritere på den måde, selvom det var totalt ulykkeligt. Kvinder jo havde gået, altså nogen havde gået 50 km, altså de havde gået fra dagen i forvejen i løbet af natten for at nå frem til centret og være der, og så vide, vi kan ikke hjælpe dig, fordi det er ikke slemt nok. Og det, der var, især var ulykkeligt, det var, at vi fik det at vide, og så ser man bare, at de sidder der og venter, de har ikke fået det at vide endnu, dem af dem, sådan et eller andet. Det var bare så, ja, råt for dem. Thank you.